Hej og velkommen til den her video. Og i dag skal I se 2 gamle Bean Boozled Challenge med mig og min kusine. Ja, det står lige der, og de 2 år gamle, som hun lige sagde, fra 2015. 2 dage efter min fødselsdag. Ja, den 3. oktober. Så tager jeg af mig i starten. Velkommen. Hun er så fucking pinlig. Nå, skal I bare komme i gang? Ses derinde. Hej. Hey. I dag der skal vi lave en Bean Boozled hjemme på sammen. Og vi har taget nogle frem her, og det er enten bræk eller fersken, græs eller lime. Juicy pære, altså saftig pære, eller bussemand, eller chokoladepudding, eller hundemad, dåse. Ja. Okay, folkens, er I klar? 3, 2, 1. Okay, vi 3. Og vent. Og vi har en altan hedder det. Ja, hjemme hos mig. 2, 1. Snille skørt. Ja, fersken. Nej. Undskyld, vi gik væk. Vi fik bare lige lidt bræk. Du tykkede helt vildt meget i den. Okay, nu tager vi græs eller lime. Og vent lige, folkens. Hvis græs smager af en eller anden mærkelig grund af alkohol. Ja, lidt. Og så også, når du kommer ind, kender du det, når man kommer ind i en planteskole, så duften af det. Og, ja, så dufter det. Og så smager det også lidt af marcipan. Og vi har desværre ikke flere tandpasta, og vi har heller ikke, vi har kun én kokosnød, eller. Så derfor så vi, altså den er ikke så slem. Nej, okay. 3, 2, 1, skål. Skål i alkohol. Lime. Jeg fik alkohol. Nej, det er græs. Skål i alkohol. Hold da. Ej, det smager godt. Jeg troede egentlig i starten, jeg troede faktisk, at græs var den der lime duft. På den. Det lugter virkelig meget græs. Jeg også det. Den dufter græs. Jeg synes, den der bræk, den smager, synes du, når du har brækket dig. Det der smag. Prøv at tænke på den, der skal smage det, teste det, og lidt mere bussemand. Lidt mere bussemand. Lidt mindre. Okay. Enten tager vi juicy pære, saftig pære, eller bussemand. Og det 3, 2, 1. Og jeg skal lige sige noget. Min far, vi fortæller historier bagefter om når vi har prøvet dem, og hvordan det gik. 3, 2, 1, skål. Please, jeg får juicy pære, jeg har allerede fået. Ja, det gjorde jeg. Nu fik det. Hold da op, bussemand, slem. Omklæd. Den der juicy pære, den er meget sådan, den smager. Bananesplit, mand. Smager bananesplit. Og jeg kan lige vise, hvor vi spiller det ud. Og den smager heller ikke så skide godt. Vi tager sgu bare den sidste herude. Er det? Nej. Det her, det er enten chokoladepudding eller hundemad. Jeg har fået begge dele i dag. 3, 2, 1. spiller du hundemad nu? 3, 2. Og man lugter seriøst af det. Seriøst. 3, 2. Vent lige, folkens. 3, 2. 1. Skål. Hundemad. Du stikker. Ja, chokolade. Det er det weekend. Og jeg dræber mand. Det smager sgu godt. Jeg siger bare én ting om dem alle sammen. Lort og æder lort. Du fik hundemad. Gå bare. Nu kommer jeg til at tage den. Jeg synes bare, alle smager så klamt. Og nu skal jeg... Er det ikke rigtigt?
Hey, taberen skal spise alle. Nej. Taberen skal spise Hvad mangler vi? den her. Ja. Taberen skal spise enten Og hvem var det? Frutti eller Stinky Skal vi så ikke lave... Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, Hey, det er min klub, ikke din. har du en YouTube-kanal? Nej. Vi har alle de her For fanden! små lækre beans. De laver lort. Og, og en stor pakke koster 100 kroner bare lige. Og den lille koster 45. Fiona, du skal ikke lave lort. Prøv at se, hun har lavet sin lille kæmpe. Okay, lort. vi har nogle regler. Man bare skal gå have den i munden i 5 sekunder, inden man må spytte den ud. Og vi sidder ude på en altan, så vi bare lige kan spytte ud. Hey, men prøv lige at kigge ud på det dejlige der. Prøv at se her. Imens hun finder Fiona bare lige tage det frem. Hun er på arbejde. Hun skider lidt. Nej, jeg skal lige fortælle, hvad reglerne er. Altså, reglerne er, den, der har spillet flest ud, skal æde sådan en her. En Tutti Frutti eller en... Stinky socks. Stinky socks. Og hvis man får en, hvis den bliver god, så skal den anden også have en. Vi har desværre... vi har ikke så mange, så... Jeg har spist for mange. Ja. Sorry, bitches. Nej, vi holder dem i hånden. Vi holder dem i hånden. Okay, vi starter med bræk eller fersken. 3, 2, 1. Jeg vil lige have den med. Nej, men jeg vil også lige have den ny. Prøv lige at tage den med meget farve på. Der er jo ikke noget forskel. Ja. Prøv at tage den. 3, 2, 1. 1. Skål, bræk. Fersken. Ej, jeg fik bræk. Først er den sådan... Vi har engang noget vand. Den er, I starten er den helt sur, ikke? I starten smager den af fersken. I starten smager den sådan sur af dejlig, og så kommer der bare den der... I starten smager den af fersken. Nå, kom så på. Godt, nu tager vi en... Du har heller ikke flere af de her. Okay, her, bare tag en. Og nu tager vi sådan en her. Lime eller nyslået græs. 3, 2, 1, sut den. Ja! Bitch! Og lime. Jeg skal bare æde den her. Golding. Og hvis nu, prøv at høre. Hvis nu, for eksempel, nu skal vi så have hundemad. Eller chokoladebåd. Og hvis nu, og hvis nu, det står lige. Fordi vi har spillet lige mange ud. Det står 1-1. Ruffled bumps. Det står faktisk, ja, det står 1-1. Fordi vi har spillet dem ud. Så hvis vi ikke spiller dem her ud, og vi får chokolade, så, ja. Hvis vi får dog food, så er der ingen vinder. Og hvis vi alle sammen, altså hvis vi begge to spiller den ud, så har vi spillet lige mange ud, så derfor så skal vi tage en om og med bræk. Nej. Vi skal ikke tage en om. Vi skal tage taberposten. Nej. Der skal være en, der skal æde den. Nå, vi tager dog food. 3, 2, 1. Ej, må jeg ikke tage den ud? 3, 2, 1. Sut den. Jeg kan godt lige kigge på det. Lidt yoga. Jeg var ved at falde ud af det smagte. Ej, du tykkede ordentligt på den. Ja, den smagte i starten er lidt Nu stinker der 100 mad bare lige. Og vi kan gå ned om lidt. Men jeg kan ikke se din baglår her. Nå, det lyder lidt forkert. Om lidt går vi ned og viser jer, hvad vi har spillet ud. Godt. Det står lige, så vi skal tage bræk. Jeg tager den med mest på. Ja, gør det. Nej, jeg tager den tog du sidste gang også. Jeg tog den. Okay, tager du en med meget farve på? Nej, jeg tager en med lidt. 3, Nej, 2. så tag den her. Der er ikke noget på. Der er kun én prik.
Okay. 3, 2, 1. Skål i bræk. fast food! Er du okay? Jeg vil synes, det var ikke bræk, du har kastet Jeg går lige ud og tager noget vand. Skal du ud og have noget vand? Ja. Seriøst, tag mig. Jeg gider ikke have vand. Vi går ud om det. Jeg tror, du udlægger dit bæk. Og så står man altså og brokker sig. Og så kommer du bare spiller om. Ej, den smager så dårligt, den der. Rasmus, han er jo først med, det gør han altid. Han siger først fersken, og så er jeg jo helt færdig, ikke? Og så bøtter han den jo selvfølgelig ud. Jamen, så bliver den lige. Så nu skal vi faktisk... Begge to har taber. Ja, fordi vi kan ikke rigtig gøre... Jo, skal vi ikke bare spille til en, der har fået fersken? Nej. Okay. Så begge to. Ja. Den sidste kategori. Sig nu bare, det er Tutti Frutti. Ja, jeg tror, du får det. Hun skal have stikkende socks. Bitch. Kom lige. Okay, du starter med at æde den. 3. Du starter. Ja, men må skal spytte ud. Ja. 3, 2, 1, go. Han har altså spist en, hvor han ikke spyttede den ud. Han spiste den tidligere i dag. Nej, du tror, de får det. Hvor er du dum. Nej, det var også stikkende sok. Ja, det kan, hvis jeg får Tutti Frutti nu, har jeg altså vundet. Godt. Jeg skal brække dig. Nej. Bange. Folkens. Jeg er bange. Og jeg skal snart pisse. Jeg tager den her. 3, 2, 1. Sut da. Ja! Nej! Ja! Du ved godt, der kunne det brække. Ej, hvor sådan. Det er ligesom det der tyggegummi, du kan få sådan helt vildt kort tyggegummi. Hold da kæft, det der skal... Au! Du skal altså ikke bare smide dogfood ned på terrassen, mand. Hvad? Du har lægget dogfood. Hundemad ude på terrassen. Det kan da være, der kommer en hund, og så får den chokoladepudding. Nej, det var mig, der kom til det. Ja. Det smager så godt. Okay. Rasmus, det betyder faktisk, at jeg er vant til, at du skal tage... En eller Hvad er det, de smager? Nej, ikke dem. Rådne æg. Ej, den er så klam. Jeg tager... Nej, Rasmus, du skulle have ringet til mig, da du lige havde fået dem, så skulle vi lave sådan med alle af dem. Okay? ja, okay. Vi køber bare en lille pakke, og så laver vi dem. Ja, nu ses og farvel. Nej, vi er ikke færdige. Jo, vi er. Nej, jo. Jeg kan ikke mere. Nej, jeg vil, og jeg skal sutte min pik. Nå, farvel. Tak fordi I så med på den her video. Please like, subscribe og kom